Yes! Hej, og velkommen til Holdbattervinde 2023. Vi har arbejdet dag ind og dag ud på det her revy her. Og det er jo lidt noget nyt noget. Der har ikke rigtig været sådan. Der var lidt sidste år, så var det jo egentlig ude på grund af corona og sådan noget. Men vi har virkelig arbejdet. Vi er 8 skuespillere, 3 bandet og 4 på lys og lyd. Så det har været et lille hold, og det har været skide sjovt. Og nu glæder vi os bare vildt meget til at vise det til jer. Så sluk jeres telefoner. Det tager 35 minutter cirka. Og så håber I, eller vi, undskyld, at I vil nyde det. Mange tak. Jeg ved godt, det lyder fucking bims, men nogle gange ikke også, så ville jeg faktisk ønske, at jeg var tilbage på Hækker og en helt normal skoledag. Det må ikke noget fjernsyn kan få mig et bedre humør. Amen. Amen.
præcis hver uge. Vi blev født syge, og vi elsker det. Vi kæmper absolut absolutter. TV2 News. Breaking news! Jeg står her på Haderslev Kvadrat, hvor der simpelthen er en brand midt i en af deres gymnasiefester. Som I kan høre, er det jo ren kaos. Jeg står her sammen med rektoren på Sundborg. Ruth, har du lyst til at forklare os lidt om situationen? Brandlarmerne gik jo i gang under festen, og vi har senere hen fundet ud af, at det blot var dårlige for røgalarmerne, som var suppet op i en af lokalerne udløst brandlarmerne. Det er jo fantastisk, så kan eleverne jo få lov til at fortsætte deres fest. Nej. Vi har besluttet, at den slutter her 22 frem for 23.30. Dog mister eleverne kun 2-3,5 timer af deres fest, og det er selvfølgelig beklageligt for eleverne. Mener du ikke halvanden time? Fra 22 til 23.30 er der altså 90 minutter. De får, og de får nemlig kompensation. Og så sørger vi for til næste gymnasiefest, at sætte hånden op, så de ikke slår det små hovedet. Rut, der er mere øl i frustagerne. Vi kan holde en lærerfest for elevernes penge. Tak, fordi jeg måtte komme. Jeg synes, det var rigtig rart at være her og få lov til at... Ja, men tak til du for mig. Som I kan se... Hvad skal vi så gå til? Hvis vi skulle være så heldige at vinde den 1
million her til aften, så har vi valgt, at pengene skal gå til HAKA Elevfonden, som til elevårene har råd til at købe mad i kantinerne. Det er sygt vildt rejt. Altså, vi ved jo også, at det er næsten blevet hverken rækker til øl eller til armbånd til festerne. Og ikke engang for at snakke om den der fucking kopiafgift. Altså, vi betaler 215 kroner hver. Altså, hvad fuck er det, der skulle her? Altså, første spørgsmål. Det bliver altså til 500.000 kroner. Hvem var det, der med lavbud fra at spille på HAKA til en gymnasiefestival 2 dage i festen? Er det A, Tobias Rahim på grund af sygdom? Er det B, Casey på grund af brækket ben? Er det C, Ardi Ardi på grund af ingen parkering på HAKA? Eller er det D, Fie Laversen, fordi hun skulle føde? Det ved jeg ikke. Har du ikke sådan en ven fra HAKA, du kan ringe til? Jo, så skulle jeg tænke, ham der Mr. Barno, eller hvad? Mr. Barno? Ja, jeg har hans nummer et eller andet sted. Det, nej, jeg har den, åbenbart. Så vi ringer op. Ja. Kom til mig. Ja, hej, det er Bollo. Ja, hej Bollo, det var Mark. Wow, Mark, længe siden, man. Hvad går du ud af? Ja, det er fint nu. Jeg prøver, jeg har sådan noget tv, på at kigge på det. Hvad? Hvad fanden? Ja, det skal ja, du skal være med, med det der, Okay, prøv lige at høre, jeg har brug for hjælp til et spørgsmål, kan du ske på HAKA sidste år. Det er et eller andet med en kunstner med lavet, jeg kan ikke huske, om det var Casey, eller Jardi, eller Filau, eller sådan noget, eller Tobias Rahim. Det var Tobias Rahim, ja. Det glemmer vi sent. Mage til fucking slange, ærligt talt. Hold det op. Okay, fandme. Det er du sikker? Ja, jeg er 100% sikker. Okay, finder. Så det var det. Ja, vi ses måske. Vi ses du. Så I ses ikke, Tobias Rahim? Ja, jeg ses. Det er fuldkommen rigtigt! Yes, my fucking shit, man! Fuck, my shit. Men jeg skal også lige høre. Vil I gå videre til spørgsmålet til 1 million? Din fucking barndom, man. Er du dum, altså? Selvfølgelig, jeg skal sgu have den der. Det er jo det. Spørgsmålet til 1 million. Hvor meget er ølenes pris stedet med fredagscaféen? A. 10 kroner. B. 2 kroner. C. 5 kroner. Eller D. 20 kroner. Det ved jeg godt nok virkelig ikke. Jeg skulle heller ikke give ham sådan en ledetråd eller sådan noget. Det er sjovt, du siger. For det har hvad ser I til, hvis vi en tur med publikum og spørger en af... Det er det, vi gør! Det tror vi da lige til i hvert fald. Vælg en lækker i. Jeg vil en lækker i. Har du brug for hjælp med at svare de unge mænd? Der bliver sådan nogle penge. Jeg skal høre dig. Har du brug for hjælp? Ja, selvfølgelig. Så hvad er dit bud til spørgsmålet? Jamen, ud fra mine beregninger vil jeg sige, at øl til fredagscaféerne er steget med 5 kroner. Så jeg vil sige, at de skal vælge C. C. Tak for det. Ja, så bliver vi vel nødt til at gå med C. Ja, du, og selvfølgelig. Nogle er så længe, at jeg kan se for C senere, ikke? Ja, det var smooth, det må jeg sige. Hvad hedder det, jeg har for at kunne fortælle jer, at det er fuldkommen rigtigt, jeg har det! Hold da kæft, 1 million kroner. Så skulle man næsten tro, at man kunne få øl til en 20'er på HAKA, hva'? Please. Live fra Haderslev Katedralskole. Her er en specialudgave af Vild med Dans. Vi er taget ud på et af landets gymnasier for at se, om de danske skoleelever kan danse de formelle danse, som er en del af skolernes pensum. Hvad er det så? Tja, tja, tja. I aften skal vi tage rigtig godt imod 2 par til den her specielle udgave af Vild med Dans. Første par kommer her, Tobias og Sofia! Eller bare Tobias. Et par. Det er altså Lærke og Adam. Tag rigtig godt imod.
rigtig, rigtig fint valg. Tak. Jeg ved ikke, hvad det er. Synes jeg faktisk, jeg gjorde det ret godt. Altså, min makker kom fra HF, jeg kommer fra STX, så vi snakker ikke rigtig sammen. Nej, så er der noget lige galt med kommunikation. Det kan jeg se. Skal vi ikke lige se nogle karakterer her? Jo. Er det Lachlan? Det er Bennett? Og Nicolaj Lyberg? Ah, sikke fine tal, du har fået på dem. Skal vi ikke også lige have kontakt? Jo. Det synes jeg, vi skal. Er det? Jo, altså, jeg synes måske, din dans der blev sådan lidt utaktet og usammenhængende, og det trak for mig en del ned. Ja, og Britt? Ja, men altså, jeg er enig der, men jeg synes, du har en rigtig god energi. Men det trækker også lidt ned, at du talte takterne højt, og det gjorde det forkert. Ja, og skal vi også lige være for Nicolaj? Ja, jeg synes, det var ikke godt gået, og jeg trækker meget ned med de fancy moves, der du lige fik en gang imellem. Dem skal du droppe. Jeg ved ikke, hvad du sagde. Nej, det er også. Næste par, det er altså Lærke og Adam. Rigtig fint tattoo. Der var mange gode elementer, men og så var der også lidt småting her, hist og pis, men ikke noget, der ikke kan arbejdes på. Gode og Britt? Altså, der må jeg simpelthen sige, at jeg er fuldkommen med i et løb rundt på scenen og træder hinanden over tæerne, og altså, der er jo ingen form for struktur. Hvad? Jeg vil altså lige høre fra Anne. Ja, altså, jeg er desværre enig med Britt. Det ser næsten ud, som om I slet ikke har øvet jer. Fuck ja, burn. Men skulle lige ud og bag med? Og få en tår vand af de vandhaner, og den sensor, der faktisk virker jo. Godt nok. Jeg synes altså, at vi skal tage en snak med en af lærerne på hækker, for det er lidt questionable, at de kan finde de her danse. Så Nicolaj, skal du huske? Hej. Jeg skal lige høre. Hvad kan det være? Hvad kan det være, at du ikke... hvad kan det være, at eleverne ikke kan deres danse? Hvad er det så selv, når du er en del af danse? Så det er jo sådan, at det kommer meget an på dansen og eleverne og hvordan det er, at de ser ud. Spøjs og pjat til side. Det er jo sådan, at altså, vi har jo et pensum og sådan et schema, vi skal følge fra ministeriet af, og så må vi jo ligesom gøre det, vi kan med det. Ja, altså, men vi vil selvfølgelig have sat pris på lidt mere tid, men ja. Tak for din input, Nicolas. Tak til vores dommer, og tak til jer.
I Løvens Hule har iværksætterne alt på spil. I dag i Løvens Hule er iværksætterne Peter og Bianca kommet for at pitche deres idé. De er nemlig kommet for at pitche idéen. Det bedste gymnasium, Haka. Hej Løv. Mit navn er Bianca, og det her det er min businesspartner Peter. Og vi er kommet for at pitche en idé, som vi kan love jer for, at I vil investere i. Det lyder rigtig spændende. Lad os høre det her. Yes, ideen er HA Haka, en skole, der fokuserer på de unge og elevernes mentale helbred først og fremmest. Ja, vi har en pil op. Det er rigtig godt. Spændende. Hvordan har I tænkt jer at opnå det? Altså, hvilke midler skal I bruge? Altså, for det første så kræver vi 1 million kroner for 5% af vores virksomhed. Penge vil primært blive brugt på forbedring af lærerværelset, lærerfester og andre ting, der er med til at gøre Haka et rart sted at være. 1 million kroner lyder ikke som så meget for at drive en hel skole. Og budgettet lyder heller ikke til at række, som det skal. Jeg med brugende papir f.eks. Skal du slet ikke tænke på, for det har vi jo allerede. Vi har taget inspiration fra den streamingtjeneste Trend, der er lige nu, og brugt inspirationer som Netflix og OnlyFans til at skabe vores helt egen abonnementservice kaldet kopiafgiften. Det koster 315 kroner for eleverne at være med i. Det betaler de hvert år. Og det betyder egentlig, at som de bruger alt det papir, de gerne vil. Og de kan selvfølgelig også, for at give dem lidt flere goder, så må de heller ikke, hvis de ikke køber kopiafgiften, komme med til fester, eller fredagscaféerne, eller studieturene, eller dagsturene, eller faktisk noget som helst af det sjove, der er på Haka. Så ja, og så har vi også et rigtig fint lille overskud på 804.000 kroner fra sidste år, og ja, det er rigtigt selv. Og det fik vi simpelthen, fordi at, vi bare fyrede halvdelen af lærerne, og så tog vi også lige og fyrede hele rengøringsholdet. Ja, og der blev vi så stoppe der, fordi jeg går hen, og det tror jeg, vi alle sammen gør, gå hen og blive lidt nysgerrig på, hvordan vi så får gjort rent i skolen. Ja, det har vi jo også tænkt på. Det får vi jo bare eleverne til at gøre i deres pauser. Ja. Ellers så troede vi dem bare med, at de ikke må bruge fælles og bruge det længere. Ja. Men prøv lige at stoppe her. Var det ikke meningen med, at der skulle være fokus på unges mentale helbred? Nej, prøv at høre. Det skulle være fucking penge. Og prøv at høre. Først og fremmest, så vil vi bare prøve at spare på alt, der kan spares på. Altså alt. Okay? Og så til sidst, så glemmer vi jo selvfølgelig heller ikke det vigtigste. De unge. Hvad? Eleverne. Ja. Vi får penge på hver elev, der går på skolen. Så derfor tænkte vi, det er ikke helt nok. Kun med STX og NHF. Vi skal også forhandle skolen ind på Haka. Det er 3. Vi kan sgu også få Sosu Syd til at flytte ind. Det er 4. Nå, så det er en kæmpe skole, hvor der er plads til alle. Altså, ja, lige nu, der har vi ikke faciliteterne til at huse alle vores elever, men vi har jo allerede tænkt på det, så vi er i gang med en idégenereringsproces, hvor vi udvikler en fremtidig plan for en udvidning af vores parkeringspladser, og det er på tale inden for de næste 15, 30, 50 år, så det kommer til at gavne alle de elever, der går her lige nu. Ja, jeg tror ikke, simpelthen, det lyder helt grotesk, det der. Det kan godt være, I påstår det, men der er jo ingen fokus på eleverne. Det er lærer. Det er det eneste, I har fokus på. Jeg er ude. Jeg har jo lige stået med at være lort, så jeg er ude. Det er jo fuldkommen urealistisk at lave sådan en skole. Og den må være ude. Ja, vi gør det jo allerede. Så. De har kæmpet i flere og flere uger i køkkenerne. Uge efter uge er der blevet elimineret flere og flere deltagere. Og nu er de kun 2 tilbage, og vinderen af Masterchef 2023 skal findes. I dagens finale skal vi se deltagerne Mette Mums og Grab & Go dyste om at blive Hakas Masterchef. Første deltager, vi skal se på scenen, er Mette Mums! Dagens
næste deltager, som vi skal se på scenen, er... Grab and go! Velkommen til Masterchef-finalen 2023. Hvor er vi glade for at se jer. I aften skal vi finde ud af, hvem er jer, der bliver den heldige vinder af Masterchef 2023-stedet. Men dette er jo finalen, så vi vil derfor se jer hver især lave det bedste, I nogensinde har lavet. Derfor skal I i dag dyste om at lave en tredjeretters menu bestående af pizza til forret, dagens varme ret til hovedret og en valgfri dessert. Og den af jer, der ikke bare på baggrund af smag, men også pris, bliver den, der bliver den heldige vinder af Masterchef-stedet. Og tiden, den starter nu. Til forret, så har jeg en krydderet bestående af alle ugens rester, og så har jeg et snasket stykke kage fra i mandags. Meget spændende. Mette Mums, lad os starte dig. Din forret var rigtig fin. Især den der creme fraiche, som gjorde noget virkelig godt for pizzaens tørhed. Ja, yeah, og din hovedret, altså den her pasta med kødsovs, den er bare rigtig fint krydret. Ja. Yeah. Jeg er enig med begge, men jeg har dog lagt mærke til, at dine retter er blevet mindre og mindre igennem programmet, men prisen den er derimod blevet større. Ja, yeah. Jeg synes måske også, at prisen den er lidt for dyr, når man tænker på, at vi skal fodre de studerende. Ja, og når man også tænker på, at man måske en gang imellem kunne købe en lille kage. Altså, jeg forstår slet ikke, hvad det er, de snakker om. Altså, et stykke pizza på 5-10 cm stort og for 20 kroner, det er ikke så galt, de får gratis SU. Altså, jeg forstår ikke. Ja, lad os så gå til Grab & Go. Ja. Din forret var også rigtig fint. Dog synes jeg, det er lidt interessant, at dine pølsehorn de skifter størrelse fra 10 til 25 cm og samme pris. Ja, yeah, og din grødret den var lidt funky. Det var som om, at der var en ny ingrediens i hver bid vi tog. Og en ingrediens, der i hvert fald manglede, det var salt og peber. Ja, og vi må endelig godt slappe lidt af med de der bouillon-terninger. Måske prøve at eksperimentere med nogle krydderier selv. Men altså, kagen den var rigtig lækker. Nej. Jo flere bouillon-terninger, jo bedre. Så er der ikke på hos alt, der bliver. Altså, come on. Ja, overordnet set, der var jeres forretter jo egentlig rigtig lækre. Mette Mums, der var klart mere smag over hos dig, men også lidt dyr. Hvor ved Grab & Go var mindre og billigere, så det er lidt ligegyldigt i sidste ende. Ja, og jeres hovedretter, de var også udmærket hver især, men jeg mangler dog en væsentlig anden smag i munden end bouillon-tærning fra Scrap & Go. Ja, men vi kan jo kun finde én vinder. Vinderen af Masterchef 2023 er... Kroner for en pizza, man kan spise på 4 bidder. 3, hvis man er rigtig god. Altså, i Rema, der kan man købe en pizza til
12 kroner dobbelt så stor, og en, de tager heller ikke 25 kroner for en fucking sodavand. Her, prøv det her. Ej, det er godt. Wow, det smager helt fantastisk. Ja. Ja, og så til en rimelig pris. Ja, ja, jeg tror, jeg så ser ud afgjort. Ja. Vinderen af Masterchef 2023 er Rema Kruse. Så super moderne, at de er kommet ud på gang med at stå på skraldespanden. Og vi skal simpelthen også til at affaldssortere. Altså, det er noget værd noget, det her. Så du siger til mig, jeg skulle med det her peberfrugt. Helt vejen ud på gangen. Ja, skal jeg ikke bare lige sætte mig for. Men vent lige her, vi skal lige løse af sammen. Så. Men hvorfor fanden holder vi også Masterchef i lokale 8? Fucking 40, altså, det giver jo ikke mening. Vi har jo kantine af en grund, jo, altså. Jeg gider ikke det her, man. Okay, det var vist rigeligt med fjernsyn for i dag. Men af mig eftertanke, så tror jeg faktisk, jeg har det helt fint med at flippe burger resten af mit liv. Mange tak, fordi I alle sammen kom. Det var bare det.